Inside view of planetarium. Står vores plads i universet. Jorden er vores hjem, og den tredje planet fra solen. Denne bemærkelsesværdige klode, som vi lever på, er det eneste sted i universet, hvor vi ved, at der er intelligent liv. Grundlaget for dette liv er vand, som giver planeten sin blå farve. Men det tydeligste tegn på vores eksistens er byernes sprudlende lys, som kan ses på nathimlen. Et andet lys, som ses tydeligt fra rummet, er polarlyset. Lyset med de smukke farver stråler tæt på jordens poler. Det vidner om, at jorden bliver beskyttet mod farlig stråling fra rummet af et usynligt magnetisk skjold, magnetosfæren, der bliver dannet af jordens flydende kerne. Uden dette beskyttelsesskjold ville vores livgivende atmosfære blive blæst væk, og vi ville ende som en kold og gold planet. Månen. Det eneste sted i solsystemet, vi har besøgt, og vores nærmeste astronomiske nabo. Overfladen er dækket af kratere samt et fint lag støv. Kraterne er spor efter milliarder af års meteornedslag. En fortælling om solsystemets voldsomme fortid. I årene 1969 til 1972 besøgte i alt 12 astronauter månens overflade som en del af NASA Apollo-programmet. Du kan se landingsstederne her. Det var en utrolig bedrift, der nu kun venter på at blive overgået. Næste stop er nemlig Mars, som flere rumfartsorganisationer har i kikkerten. Og apropos, så lad os da tage en kort tur til Mars. Den røde planet var engang dækket af vand, men fordi dens magnetfelt forsvandt, fordampede både atmosfæren og alt vandet på overfladen. Tilbage ligger nu kun et tyndt lag rødt støv. Mars er den sidste planet med en fast overflade, inden vi flyver igennem asteroidebæltet og videre ud til gaskæmperne Jupiter og Saturn. Jupiter. Planeternes konge med flere end 90 kendte måner. Med sin gigantiske tyngdekraft er Jupiter samtidig jordens beskyttende storebror, når den tiltrækker og destruerer de fleste asteroider, som forvilder sig fra det ydre rum og ind i vores solsystem. Saturn er betagende med sine smukke ringe, der som en splintret planet består af sten og is. Tættere på kan vi rigtig se det spektakulære skue og ringenes sammensætning. De største klumper er cirka lige så store som en bus, og de mindste er på størrelse med bitte små støvkorn. Her ser vi nogle få af Saturns måner, blandt andet Titan og Enceladus, hvor der måske også er liv. Vi ved det ikke, men vi håber på snart at finde ud af det. Fortsætter vi vores rejse, er det nok tvivlsomt, om vi finder liv. For her hersker iskæmperne med temperaturer på under minus 200 grader. Først finder vi Uranus.
der er blevet væltet og triller rundt om solen. Dernæst ligger Neptun, hvor vindene er så kraftige, at det er usandsynligt, om vi nogensinde kan sende et rumfartøj på opdagelse i planetens atmosfære. Pluto er sidste stop, inden vi forlader vores solsystem. Dværgplaneten kredser om solen som det sorte får i planetfamilien. Mutters alene på denne forpost holder Pluto øje med det ydre rum og de forunderlige ting, der lurer derude. Her ser vi vores hjem og familien af planeter, der kredser om vores stjerne, solen. Men måske har vi fjerne stikninger andre steder i universet. Nu ligner solen bare alle de andre stjerner. Og faktisk er der også rundt om de fleste stjerner solsystemer som vores. Her kommer vi forbi de nærmeste stjerner. De farvede cirkler viser, hvor vi har observeret planeter uden for vores solsystem, såkaldte exoplaneter. Og en af dem er der måske liv. Hvem ved? Tænk engang. I vores galakse Mælkevejen, som vi ser her, er der milliarder af stjerner, og måske endnu flere planeter. Det er sjovt at tænke på, hvordan denne samling af stjerner bevæger sig rundt om midten af Mælkevejen, som planeterne gør det om solen. Det tager omkring 250 millioner år for vores solsystem at bevæge sig en hel omgang i Mælkevejen. Så da dinosaurerne gik på jorden, var de faktisk et helt andet sted i universet, end vi er nu. Fortsætter vi vores rejse endnu længere ud, begynder vi at kunne se, at selvom vores galakse er kæmpestor, så er den bare en blandt utrolig mange. Hver eneste lille lysende prik, vi ser her, er en galakse. Galakser med milliarder af stjerner, der sandsynligvis alle sammen har planeter som dem, vi finder i vores solsystem. Vi forestiller os, at det spindelvævsmønster, der kommer til syne her på kanten af universet, er ens i alle retninger. Men støvet og de andre stjerner i Mælkevejen forstyrrer vores udsyn. Mønstret kalder man storskalastrukturen, og når vi observerer galakser, der befinder sig i de yderste tråde, er det faktisk som at se tilbage i tiden, til lige efter universet blev dannet ved Big Bang for knap 14 milliarder år siden. Men apropos tid, så lad os komme til nutiden og planetarium. Jeres forestilling starter nemlig om et øjeblik. Rigtig god fornøjelse med rejsen retur til jorden, når vi bevæger os igennem det synlige univers, myriader af galakser. Vores egen Mælkevej. Og forbi solsystemets eventyrlige planeter. Inden vi igen lander trygt i planetarium. Det ligner nærmest rent science fiction. Det er enormt og tårner sig 50 meter op midt i ørkenen. Det her er et testflyvningssystem, men det er et skridt på vejen mod at konstruere et system i fuld størrelse. Denne model er bygget i skalingen 1:3. Det her er en statslig rum. Det voksende samarbejde mellem NASA og private rumfartsvirksomheder skaber nye muligheder
for hundredvis af lande og virksomheder, der søger ny viden, indtjening og eventyr i kredsløbet om jorden. Snart vil helt almindelige mennesker bo og arbejde på private rumstationer som civile astronauter. Og habitater i kredsløb, der kan huse hundredvis af mennesker, eller måske tusindvis. Okay, man, that was all four wheels off the ground there. Okay, max stop. Okay, I don't want to do that. Okay, excuse me.